Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet i dag med Mikkel Bischoff på min ene side og Per Marksen fra Unibet på den anden. Vi skal tale om Supersøndag. To rigtig, rigtig spændende kampe venter. Denne søndag Chelsea mod Arsenal. Topkamp i den engelske Premier League. Chelsea, som jo altså topper foran Arsenal på fjerdepladsen. Begge hold er ubesejret, men Mikkel, sådan en udenbar favoritværdighed. Hvor ligger du den henne? Det vil klart ligge hos Chelsea, også hvis man kigger på forhistorien fra sidste sæson, hvor de blæste Arsenal ud af banen i den her kamp, og det er jo også bare blevet forstærket af, at Chelsea jo leverer rigtig godt, både defensivt og eller defensivt har lidt mere problemer, men offensivt har de i hvert fald været flyvende i den her sæson. Og så Arsenal, må man sige, at de er ubesejret, men jeg kan nærmest ikke nævne en hel kamp, hvor de har spillet særlig godt. Det har været meget, meget hakkende fra deres side. Ja, den sidste sæson var der 6-0, mener jeg, at Chelsea de løber afsted med. Oddsmæssigt, Per, på kampen, er det også en klar favoritværdighed hos Chelsea? Ja, og det er Chelsea, vi åbnede dem i 71, og den dykker bare stille og roligt dernede. Sikkert også en medvirkende grund er, at det enorme lazaret, som Arsenal de slæber rundt med i øjeblikket. Kan se Wilshere, Debussy, Arteta, Ramsey, Walcott, Giroud. Altså det er et halvt hold, der er væk der. Så man skal være meget stor Gunners-fan for at tro på den her. Og så udover, at de er ubesejret i ligaen, men de har så tabt i cupturneringen. De har tabt i Champions League. Hvor meget? Ja, og det var lige præcis det, fordi deres store problem med Arsenal sidste sæson, det var, at hver gang de spillede mod nogle af de store hold, eller de gode hold på udebane, så blev de blæst fuldstændig ud af banen, var voldsomt naive i de kampe. Og der tænkte man lidt her, jo, lige ud af sommeren, så Mon Wenger har gjort sig nogle chancer, eller nogle tanker omkring, hvordan de skulle korrigere de her problemer. Og så går man bare ud og ser dem spille på udebane mod Dortmund, hvor de bare altså falder lige præcis i samme problemer igen, og kunne have tabt 5-0. De taber, de kommer med på mål, men de blev kørt ud af glæde. Og det kan man også godt forestille sig, at de gør mod Chelsea, fordi det er ikke som om, at der er noget som helst, der ændrer sig. De spiller lige naivt, har stadig ikke fået en stor og stærk defensiv midtbanespiller, har stadig defensive problemer. Det er det samme for dem. Og hvad så med Chelsea? Hvad der er lykkes for dem i de første kampe her i sæsonen? For de har jo nærmest blæst alt modstandsside. Har en enkelt udgjort, det var så mod Manchester City, så det er måske ikke sådan det værste hold at ikke få 3 point imod. Ja, men offensiven er blevet forstærket voldsomt. Costa har leveret over evne, også selvom at han hele tiden har problemer med skader, og de siger jo nærmest, at han er tvivlsom før hver kamp. Alligevel så går han ind og bomber den ind. Og Fabregas, som bare laver assist på samlebånd, de to har ligesom været de manglende brækker. De havde problemer lidt i det offensive spil i sidste sæson. Men de har aldrig problemer, skal man altid huske. De har aldrig problemer mod de andre tophold. De hentede 16 ud af 18 point mod de andre tre hold i top 4 sidste sæson. De kom langt i Champions League, selvom de ikke havde nogen angriber. Så de leverer altid de her enkeltstående kampe mod andre gode hold, der har Mourinho opskriften. Og så skulle de mål her også lagt mærke til, når man læser resultaterne igennem. Kan det også godt blive en større sejr her mod et hold som Arsenal? Ja, det kunne det godt, hvis de først får hul på byen, fordi Arsenal de ser sårbare ud, synes jeg, defensivt. Og Chelsea har bare fysikken, hvis man bare kigger på de store spillere, de kan sende op på dødbolde. Og Arsenal har indkasseret et havermål på dødbolde allerede i denne sæson her. Ivanovic på højre bakke, Matic en defensiv midt, som også er stor. De to midterforsvar, Terry og Cahill. Costa er også dygtig i luften. De kan jo mase Arsenal på dødbolde. Og så kan de også godt spille, så jeg kan jo godt se, at de kommer til at blæse Arsenal ud. Jeg siger du, Per, er der lidt mere værdi i det, måske jeg tror på, at Chelsea vinder mere med et enkelt mål eller? Måske holder Arsenal helt fra en score, som de det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt forestille mig, fordi det er jo tydeligt, at Mourinho han har opgivet sin karriere som buschauffør, og nu skal den bare have gas. Og det, man kan jo egentlig også se det meget godt symboliseret ved, at han får André Schürrle hjem, og nu er Schürrle så verdensmester. Det er som om, at Schürrle han er blevet sådan et helt hoved højere, og er kommet voldsomt godt fra start i den her sæson, også med et par scoringer. Så udover at de har en masse trusler på dødbolde, så har de også en forfærdelig masse fart. Og kan du forestille dig en løbeduel mellem André Schürrle og så Per Mertesacker? Det bliver jo næsten pinligt, ikke? Det synes jeg, det er en duel. Så masser af tiltro til Chelsea i den her topkamp i Premier League. Uden at fornærme nogen, så sætter vi lige tempoet lige smule ned og hopper til Superligaen. For der er også en kamp, Brøndby har besøg af de danske mester fra AaB. Hvad bliver det for en fodboldkamp, tror du, Mikkel? Jamen, det er jo to hold, som man kan sige, altså har underpræsteret. Vel sammen med FCK, så har de jo været lidt favoritterne i før den her sæson her. Og Brøndby, som bliver ved med at købe store spillere, men hvor det stadig hakker. Jeg synes, det var fint i sidste kamp mod Esbjerg. Spillede de faktisk en udmærket kamp og havde fortjent at vinde, men det er stadig som om, det hakker. Det, man så kan sige til Brøndby store, vil sige, det der er godt for dem, det er, at Arker han har fået en uge til at komme lidt bedre i form. Elmander har været lidt ude på grund af nogle personlige problemer. Har også måske haltet lidt efter formmæssigt, så nogle af de store spillere for dem har måske ikke været på helt det højeste niveau, og de har fået en ekstra uge til at levere, men der skal snart begynde at levere resultater for dem i hvert fald. Men den der Esbjerg-kamp, det var halvandet minuts blunderi der i starten af anden halvleg, der kostede
Ja, lige præcis. Egentlig var det en opløftende præstation, når man tænker på, hvor pinlige ringe de var inde i parken mod FCK, hvor de ikke havde skud inden for rammen. De havde et, tror jeg, men det var et langt skud. De var simpelthen så dårlige frem af banen. Pukki er en anden en, som man kan godt se, han har lidt ekstra på sidebenene. Han skal også lidt i form. Så de har nogle spillere, som de måske kan spille stille og roligt i form, og det er så positivt for dem. Men OB, der må man også sige, de halter også efter. De halter også lidt. Ja, men de har leveret okay, synes jeg, mod nogle af de store hold på hjemmebane. Altså Midtjylland har de slået FCK på hjemmebane, så det også godt være, at de kan vinde nogle kampe. Men i Brøndby, der kan de godt få problemer, fordi de ikke har været særlig gode på udebane. Og Per OB, som jo fik den her plamage mod sig i Steaua Bukarest, hvor de 6-0 taber de den første Europa League-kamp. Altså siden da har det ligesom siddet lidt tungt i dem. Har det sat sig dybere end udenbart, som man sådan ser på det? De sidste par kampe var også 0-0 mod Randers. Det var ikke fordi, da man så højdepunkter for den kamp, der var mange. Nej, der var et, nemlig ja. Niklas Hellenius tilsyneladende har en stor karriere i amerikansk fodbold. Han kunne hjerne bolden hele vejen ud af stadion. Ja. Nej, jeg tror rent faktisk, at der skete et eller andet op i hovederne på dem, for det er jo en helt forfærdelig situation. Altså, det er nærmest surrealistisk, det der skete i Bukarest. At de kunne have ført 3-0 efter et kvarter, og de er rigtig godt med, og så med Nikolaj Larsens røde kort, så falder alting fuldstændig sammen, og de taber 6-0. Og siden da har de jo ikke kunnet score. Så tager de til Brøndby med den ambition om, at vi skal bare holde nullet, vi skal forsøge at slæbe en uafgjort med hjem herfra, fordi offensivt, der går det ikke rigtigt i øjeblikket. Så jeg kunne godt forestille mig, at OB måske er sådan meget forhippet på at sige, vi skal bare have et point ud af den her, det er en succes for os. Men spørgsmålet er bare lidt om det, om de kan det, ikke? For jeg kan huske, da Kent Nielsen han tog over derover, han har jo haft lidt defensivt udgangspunkt, havde det også lidt i Brøndby, men der så han jo på truppen, og så han, jamen den er spækket med unge, offensivt orienterede spillere, så hvordan skal jeg spille? Og så har han jo også ændret filosofien. I sidste sæson spillede det jo fantastisk frem af banen, og det var haltet lidt i den her sæson. Men spørgsmålet om de kan det, om de ikke bare kan gå ned og stå og spille defensivt mod Brøndby, det kan man næsten ikke rigtig se. Men man må også sige, Kent Nielsen har haft krammet på Brøndby over de sidste par sæsoner. Han har jo nærmest vundet stort set alle kampe og spillet et par uger gjort. Så han ved godt, hvordan man skal gå ind og stikke det her Brøndby-hold. Men altså to mål fra Brøndby side i Esbjerg, så de fik hul på bylden efter et par kampe, hvor de ikke havde formået at score, og to lejesvende, der fik scoret, og du siger selv, Akker blev bedre uge for uge. Altså favoritværdigheden ved at tippe over på Brøndbys side? Ja, det vil jeg sige. Altså, jeg tror også, at de skylder en god præstation efter nogle tamme kampe. Så var de bedre i Esbjerg, men på hjemmebane, så har det heller ikke rigtig været der på det seneste for Brøndby. Så jeg tror godt, at de kan vinde over OB den her gang. Også med OB's sårbarhed, at de skal ud og spille, eller de spiller, har spillet i Europa League her i Fabrikken. Så det har ikke set så godt ud. Men jeg hører heller ikke en kamp, hvor vi får alt for mange mål måske? Nej, det tror jeg ikke. Det har haltet lidt for begge sider. Ja, den vil jeg godt ad. Jeg tror nemlig, at HBF får det rigtig svært her, men på den anden side, en stor sejr til Brøndby har jeg svært ved at se i kortene. Så hvis det var mine penge, så ville jeg nok sige, at Brøndby de vinder, men de vinder kun med et mål. Vinder kun med en mål. Lyder det helt tosset? Nej, Per plejer at være god til Brøndby. To kampe ud af mange på sådan en skøn fodboldsøndag, altså Chelsea og Arsenal. Vi har fedus til hjemmeholdet Chelsea, der har vi faktisk også til hjemmeholdet i den danske Superliga Brøndby, som tager imod et OB-hold, som er inde i en lidt svær periode. Der er masser af spilmuligheder på begge kampe og alle de andre kampe for den sags skyld, som altid er adressen unibet.dk, uanset om du sidder ved din computer, telefon eller tablet.